sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der står vi et lidt nyt sted, et sted I ikke rigtig har set før, men som er blevet efterspurgt rigtig, rigtig meget, om I ikke måtte have lov at se. Så jeg tænkte, hey, i dag der er der blevet ryddet op i mit klædeskab, så lad mig vise jer det. Jeg tænker, at den her video bliver sådan en garderobetur, hvor jeg viser lidt af det tøj, jeg har og sådan noget. Fordi jeg får rigtig mange gode kommentarer og godt respons og sådan noget på min stil. Så I vil rigtig gerne se, hvad tøj jeg lægger ind med, og hvordan det ser ud og sådan noget. Så selvfølgelig skal I se det. Jeg har aldrig rigtig synes, at det er sådan specielt, og jeg synes ikke selv, jeg har nok tøj, men sådan er det jo altid, når man er pige. Alle mine venner og sådan noget, de siger bare, okay Christine, du har too much tøj, men altså jeg er god til at rydde ud i det og sådan noget, men jeg har næsten lige fået ryddet op i det, så det er derfor, at jeg tænkte, at jeg vil lave en video i dag, fordi det ser overskueligt ud og sådan noget, og det gør det altså ikke altid, fordi jeg er en helt almindelig teenager, der også er rigtig god til at rydde i mit klædeskab. Men jeg finder lige ud af, at jeg tror, der er noget i den her video, der vil blive håndholdt, og så vil der være noget, hvor jeg står sådan her og viser jer lidt ting. Fordi jeg også har en reol og lidt tasker og sådan noget, som jeg heller bedre kan vise jer med håndholdt kamera. Men det håber jeg er okay. Så jeg synes bare, at vi skulle tage at komme i gang, og så vil jeg vise jer en masse lækker tøj. Vi kan se, hvis vi starter hernede på den nederste hylde, jeg ved ikke, hvor nemt det er at se for jer, men enten så skal I ikke se mig, eller så skal I se mit tøj. Jeg viser jer bunkerne her. Den her bunke, det er sådan lidt, det er sådan lidt slaskede bukser, som er pæne, hvis I kan følge mig. Der er lidt fra Zara, lidt businessbukser, som jeg kalder dem. Altså, det skal lige siges, jeg er slet ikke inde i det der med, at der er nogle bukser, der hedder cigarette og sådan noget. Men jeg ved bare, at det her, det er businessbukser. Det er sådan nogle rigtige arbejdskontorbukser. Med sådan nogle flag power på, som jeg købte i Zara for ikke så lang tid siden til ingen penge. Det skal lige siges, at jeg er overdrevet glad for Zara. Jeg elsker Zara. Og nedenunder, så er der nogle forskellige businessbukser, lidt læderbukser og sådan noget. Læder jeggings. Jeg har ikke rigtig nogen læderbukser, der er rigtig læder. I den bunke her ved siden af, der har jeg joggingbukser, lidt forskelligt, nogle fra Pieces, nogle fra H&M, og andre fra Pieces også. De er ikke så spændende, det er bare helt almindelige joggingbukser. Når vi så kommer ind til næste bunke, så er det også sådan lidt joggingbukser. Jeg elsker joggingbukser, og jeg er mega tilhænger og køber nogle nye hele tiden. Der er nogle fra Pieces. Jeg har mange joggingbukser fra Pieces. Så har jeg sådan et par yogabukser, som jeg kalder dem, som går lidt ud, som er meget populære lige for tiden. Jeg har et par fra, hvad hedder den her butik? Aeropostale i USA. De er meget lækre, dem her. Ret billige. Endnu et par fra Pieces, tror jeg, som var sådan et sæt. Moskva Copenhagen. Sorry, meget populært på et tidspunkt, bruger dem ikke så meget mere, jeg synes ikke, de er så behagelige. Og så har jeg to par joggingbukser, som er i enhver piges klædeskab, som er min overgang, og måske også et par yngre, min søster har dem også, som er Envy joggingbukser. Fantastiske, jeg elsker dem. Nu er vi så kommet til den del, som jeg bruger mest i mit klædeskab, når det kommer til nedre dele, eller det ved jeg ikke. Jeg skifter meget. Jeg har min rigtig lækre sommer... Hvad hedder det her? En buksedragt? En sparkedragt? sådan en short til en gammeldags en, jeg har købt i en genbrug en gang, som ser sådan her ud. I kender den helt sikkert meget inden sidste år, men bliver helt sikkert også inden i år. Så har jeg et par boyfriend jeans. De første, jeg nogensinde har kunne passe, som jeg har købt i USA i Levi's. Ser sådan her ud. Helt almindelige basic boyfriend jeans. Jeg var lidt sent ude med den mode, fordi jeg bare ikke har kunne finde nogen, som jeg elskede, eller som jeg kunne passe, men jeg elskede stylen, så jeg blev nødt til at have nogen. Så har jeg en masse par sorte jeans her. Som bare er fra lidt forskelligt. Jeg har nogle fra Levi's, jeg har nogle fra Dina Tricot. Elsker Dina Tricot bukser. Jeg har lidt fra Pieces, som jeg havde for dengang, jeg arbejdede derinde for lang tid siden. Jeg har en del fra Zara, som jeg dog ikke synes er så god kvalitet. Og så har jeg nærmest kun et par sådan cowboyfarvede bukser. Jeg bruger rigtig, rigtig meget sådan sorte jeans. Men det tror jeg, det er en typisk ting i sådan år 2016, at man gør det. Okay, nu er vi hoppet op på den næste etage, og jeg har lige lidt sjov vinkel her, men det er sådan set for, at I kan se, hvad der er heroppe. Her der har jeg nogle cashmere-trøjer, eller jeg har en cashmere-trøje i orange. Så har jeg en striktrøje, som jeg har fået min mormor, som hun brugte rigtig mange gange. Det her det er sådan lidt sweatshirts. Så har jeg endnu en sådan en grå, helt almindelig grå sweatshirt, lidt tynd i det. Så har jeg en blå sweatshirt, som bare er helt vildt basic, også fra Abercrombie, tror jeg. Og så har jeg sådan en nattrøje-sweatshirt her. Lidt nederen kedeligt tøj, så jeg tænker, det er ikke så fedt for jer. Herovre har jeg nogle turtlenecks. De her to, jeg er rigtig fan af turtlenecks, og har brugt det rigtig meget, og bruger det stadigvæk, I kan se, jeg også har en på i dag. Den her har jeg fået i fødselsgave, julegave, whatever. Fik jeg den i fødselsgave, det tror jeg, jeg gjorde. Den er fra, wow, jeg kan ikke huske, hvad den er fra. Jeg tror, I har set dem, eller jeg er næsten sikker på, at I har set dem over det hele. Det er sådan en glimmer af en rigtig pæn til fest. Den er fra Gestus netop, og de har lavet rigtig mange rigtig flotte, festlige turtlenecks. Så har jeg to fra Dina Tricot her, en i mørkegrøn og en i mørkeblå. Elsker mørkegrøn og mørkeblå, når der sådan er vinter. Så det bruger jeg rigtig meget i den tid.
Så har jeg en endnu en tøllenæg i en sjov farve her, som er fra Divided. Den er fra H&M. Jeg kan huske, at jeg faldt for den, og jeg fik sygt mange spørgsmål fra, hvor den var fra. Den er fra Divided, hvilket vil sige H&M. Og så har jeg nedenunder en helt almindelig basic grå en, som den her på i dag. Hvis vi så rykker her ind til den næste bunke, så har vi nogle sweatshirts mere, eller en turtleneck her også, som også er noget lidt forkert. Det sker tit for mig, som en helt almindelig basic turtleneck også. Så har vi en helt almindelig basic sort trøje fra Modstrøm. Jeg elsker deres sorte trøjer. Endnu en sort almindelig trøje her. Og en sådan en cashmere lækker striktrøje her, som min mor har købt på Modebørsen engang, som er noget, vi har heroppe i Aalborg. Så har jeg en sweatshirt, gammel sweatshirt fra Pieces, tror jeg. Så har jeg en almindelig sådan lang sweater, også grå, som også er købt i genbrug. Og så har jeg min elskede Woodwood sweater, som jeg gav rigtig mange dyre domme for. Jeg synes 800 kroner, det er meget for en sweater, som jeg har givet for den der. Men jeg er rigtig glad for den. Her der har jeg nogle t-shirts, som jeg bruger rigtig meget. Det her det er sådan lidt mit sommertøj, der ligger herinde. Jeg har en rød t-shirt, som jeg næsten lige har købt fra Zara, som har den v-neck, hvilket faktisk ikke normalt er så meget mig, men jeg elsker den her. Jeg havde den på i en... Hej, hej, mor! Hygge, hygge! Jeg havde den på i en af mine seneste videoer, og jeg er rigtig glad for den. Jeg har den også i grå. Det er min mor, der kører lige nu, hvis I hører det. Jeg har en helt almindelig sort top, også fra Zara. Jeg elsker dem her. Den her, den hedder V&B Collection, ser det ud til. Så har jeg min Fila t-shirt, som var rigtig populær på et tidspunkt. Fila var rigtig meget inde, er stadigvæk lidt. Det er et gammelt mærke, så det er ret sjovt, men den her har jeg faktisk haft ret længe. Fila t-shirt, som er sådan en crop top, som var også meget inde på et tidspunkt. Det her, det er den grå af den der v-neck, jeg har. Jeg har en blå, langærmet nattrøje, som faktisk ikke skal ligge i den her bunke. Så har jeg en del af de her trøjer her, som går op i halsen på den her måde her, som er meget inde, var rigtig meget ind sidste år, men også bliver rigtig meget ind i år, ved jeg. Nu kommer vi lige pludselig hinanden rigtig meget mere ved. I kan ikke se mig så godt, jeg håber det er okay, men vi skal videre til shorts heroppe. Jeg har en del shorts, jeg har et par helt almindelige cowboy shorts heroppe, der ligger der også nogle nederdele. Jeg har en helt almindelig sådan en rør nederdele, så har jeg en af mine yndlings nederdele her, som er den her grå tululhejs fra, hvad så står der, minimum. Nu rykker jeg lige lidt ud, fordi det var lige lidt for tæt, vi kom på hinanden. Jeg kunne ikke rigtig se mig selv. Så har vi noget læder nederdel. Vi har noget... Jeg har mange af sådan nogle pencil skirts, hedder det. Der var et fashion ord. Der har jeg en del fra genbrugen. Jeg har nogle læder nederdel. Fra Zara, jeg har den her, som er den her brunlige farve. Og så har jeg en grøn en i samme farve. I samme design, som ligger hernede. Nu skal jeg fandme ikke rode mit tøj igennem, det kan I godt love jer. Så har jeg så også en af mine yndlingsnederdele her, en læder lang. Ser sådan her ud. Meget dejligt. Den er heller ikke rigtig læder, men det synes jeg sgu ikke gør så meget. Den er fra Forever 21, jeg købte den, da jeg var i Florida. Og herinde er der endnu mere nattøj. Kan I se det? Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er bare nattøj, der ligger herinde, og der har jeg. Jeg sover meget i Anders' tøj, det lyder mega mærkeligt. Det her er en af mine yndlingsnattrøjer fra First Grade, som bare er deres basic sorte. Og så har jeg også den med Anders på, sådan en lille krop. Så den sover jeg tit i, hvor jeg bare, så sover jeg med Anders. Det er ret hyggeligt. Så hvor jeg går herop, så er der nogle enkelte stiletter. Dem havde jeg på til min konfirmation, og dem er jeg blevet nødt til at gemme. Jamen, jeg havde dem på til min konfirmation. Et par helt almindelige blå. Så har jeg et par andre. Jeg har lige smidt rigtig mange stiletter ud, fordi jeg får dem simpelthen ikke brugt. Jeg ville ønske, jeg gjorde. Dem her havde jeg på min dimension, mener jeg, jeg havde. Som har sådan nogle sten her. Og så har jeg et par rigtig, rigtig høje nogen fra Nelly. Det var dem, jeg havde på min dimension, det var dem her, og jeg var simpelthen ved at dø. Altså, det var simpelthen forfærdeligt. Ser sådan her ud, og rigtig høje og rigtig pæne. Og jeg ønsker, at jeg kunne gå i dem, men det kan jeg ikke. Heroppe, der har vi nogle lidt flere sådan fluffy shorts. Ikke så specielt, det er bare sådan lidt chill shorts. Hej, pænt hernede. Og hernede, der har vi sådan min yndlingsdel af garderoben. Det er nemlig mit bøjlestativ. Som sagt er min yndlingsdel herinde, mit bøjlestativ, det er sådan her. Der er ikke så meget plads herinde, så jeg kan ikke rigtig vise jer sådan skide meget. Men jeg vil starte ned fra den ene ende hernede. Det går sådan fra habitter til kjoler-ish. Jeg har en af mine yndlingshabitter, som jeg dog ikke har haft på rigtig meget endnu. Den her, den er fra Melinda Biver. Jeg har købt den på Trendsales til nærmest ingen penge, eller til sådan noget 700 kroner, hvilket er ret billigt. Og nu vi snakker om et godt kup, så den her, den har stadig mærke på. Og den skal jeg lige have i brug, kan jeg mærke, fordi det er en rigtig sommerjakke. Det er den her, hvide sommerjakke fra Zara. Børne,
afdelingen. Den koster 160 kroner, fordi jeg er så lille, jeg godt kan passe ting for børneafdelingen, og den er altså ret stor. Det er det, der hedder en 176, tror jeg. 164 hedder det. Og jeg kan altså passe den. Så jeg synes, det er ret nice. Vi har et recently køb også, som er den her lidt meget lange, faktisk, skjorte fra ASOS. Jeg gav en formue for den, synes jeg. Jeg gav 700 for den. Den er fra det, der hedder Religion. Jeg kender det ikke rigtigt. Jeg synes dog, jeg så det i New York. Har brugt den lidt, men man troede, jeg ville komme til at bruge den mere. Den er lidt længere, end jeg troede, og det er jo nogle gange det, der kan ske, når du køber noget på nettet. All time favorite også er den her kjole her, totalt inde, I ved, med de her snører her. Jeg snører den dog tit rigtig meget ind, som I kan se her, så jeg ikke shower boobs all over. Jeg elsker bare, at den har sådan en bodycon-form, hvor den viser alle former på en. En af mine... jeg elsker alt det her, så det bliver en lang video, det her. Det her, det er en af mine yndlingsting, også en rigtig lang sort trenchcoat fra... Vila, også en af min søsters yndlingsting. Jeg købte den til hende i julegave sidste år, så hun bare har plaget om at måtte få den og måtte låne den, men det må hun ikke. Jeg er så glad for den. En af mine, det er også et okay nyt køb, det her, der. Den her sweatshirt fra Stella McCartney, som ser sådan her ud. Jeg købte den inde i sådan en second, sådan en genbrug, sådan en, hvad hedder det, luxury genbrug i Aalborg. Den var aldrig nogensinde brugt før. Der hedder Filukave Vintage. Jeg elsker den butik, og fik den kun til sådan noget 1200 kroner eller sådan noget. Det er rigtig, rigtig billigt for en Stella McCartney sweatshirt, fordi jeg mener, den koster sådan 4-5.000, hvis du skal købe den rigtigt. En af mine yndlingsskjorter, det er den her fra Acne, som jeg også har købt på modebørs til sådan noget 100 kroner eller sådan noget. Og den har den her vinrøde farve og har sådan en rigtig flot fald, synes jeg. Det var faktisk min mor, der købte den til mig, den her. Hun er rigtig god til at købe sådan en genbrugsting til mig. Jeg har rigtig mange sådan dyre genbrugsting, fordi det betaler så meget bedre. Hvad har jeg ellers? Jeg har altså min yndlingsting. Jeg elsker plisserede nederdeler. Jeg har en her i sort og hvid, som jeg er rigtig glad for, som er fra Zara. Jeg købte i Florida. Hvad har jeg mere? Så har jeg her en noget så forfærdeligt og grimt som den her hvide, lange sweatshirt, som er fra Weekday. Jeg købte den til 80 kroner. Jeg tror i Sverige eller sådan noget på et tidspunkt, Hamburg måske, fordi den var på tilbud, og den er alt for stor til mig, men den er rigtig, rigtig dejlig om vinteren, når der er koldt. En af mine yndlingskjoler, businesskjoler, som jeg kalder dem, det er den her meget lange en her fra Jacqueline Dion, og den fik jeg af min mormor i julegave. Den er jeg rigtig, rigtig glad for, har brugt den rigtig meget lige siden. Og et af mine nyeste køb, som jeg også har købt brugt, fordi at jeg er for nærig til at købe det fra ny, hvis man kan få noget eller det samme, eller hvis man kan få det samme til en meget billigere pris. Jeg er meget stor forbruger af Trendsales. Noget af det nyeste, jeg har købt, det er den her Ganni-trøje, som er meget gennemsigtig, men som jeg har sådan en bralette indenunder. Den er rigtig fucking lækker, den er så pæn. Jeg har også haft den på bare med en sort top indenunder, så kan man godt bruge den til hverdag. Den er så flot, og jeg overvejer faktisk lidt, om jeg skal tage den på i aften. Jeg skal nemlig til en fødselsdag i aften. Det sidste, jeg lige vil vise jer heroppe, det er, hvor stor holdig jeg er af sweatshirts. Der er en masse heroppe, eller ikke sweatshirts, striktrøjer. De er for det meste alle sammen grimme, og det er sådan nogle, jeg bruger, når jeg er mega koldt, og jeg sidder indenfor og fryser, og der er sne og sådan noget. Så det er bare en masse striktrøjer deroppe. Ikke noget specielt, ikke noget vildt, ikke nogen vilde mærker, ikke noget som helst i den dur. Lige her, der har jeg en kommode, hvor mine parfumer de står på, og hvor min elskede Mulberry rygsæk er på. Og så har jeg sådan en lille sommerhat der, og et bælte, der hænger ned. Men jeg har lidt forskellige parfumer her, det skal vi ikke gå i dybden med. Jeg har noget Amel, jeg har noget Marc Jacobs, jeg har en masse andet, noget Chanel, noget fra Zara. Og så hernede i der, der bare strømper og underbukser, og det er sgu ikke så spændende, så det får I lov til at slippe for at kigge på. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, I synes, det var fedt. Husk at like den her video, hvis I kunne tænke jer flere sådan fashion-agtige videoer. Det er ikke så meget i mit element. Jeg plejer bare at sidde og snakke om alt muligt deep shit. Men jeg håber, I synes, det her var fedt. Jeg elsker det. I skal forresten lige se et af mine nyeste køb, som alle i min familie synes er grimme. Og jeg synes bare, de røver sig. De er fra Zara. Det er et par klipklapper med pels på. Men sådan er jeg. I hvert fald, så der er rigtig mange, der synes, min stil er nederen. Der er rigtig mange, der synes, min stil den er grim og mærkelig, og jeg går i noget sjovt tøj, men jeg elsker det. Jeg synes, det er mega fedt at skille sig ud, og det gør jeg meget på tøjlinjen, hvis man kan sige det sådan, og elsker at eksperimentere og sådan noget. Og tage en masse sjovt tøj på, og mit motto, det er lidt, at alt tøj, der er grimt på rigtig mange andre, det er som regel pænt på mig, synes jeg selv. Og det lyder lidt egoistisk, men alt det tøj, som folk synes er grimme, for eksempel de bukser, jeg er på i dag, jeg ved ikke, om I kan se dem, de er blå. Og sådan nogle flærebukser. Alle synes simpelthen, de er grimme i min familie, men jeg synes, de er røvseje. Så jeg synes, det er mega fedt, når man tør at skille sig ud, og det skal I endelig også gøre derude, hvis I synes, det er fedt. Jeg ved godt, folk kan kigge lidt mærkeligt på en i skolen, det de sgu altid gjort ved mig. Men
Det er i orden. Det er okay at skille sig ud og, og være, som man gerne vil. Men tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg ved godt, den er blevet lidt lang, men jeg håber, det er okay. Husk som sagt at like den, hvis I synes, det var fedt. Husk at tjekke min second channel ud, hvor jeg har vlogget en masse fra New York. Og jeg vlogger generelt en masse derinde, så der uploader jeg relativt tit mere end herinde, fordi det er lidt nemmere at lave vlogs. Så hvis I vil følge mere med i mit liv, så husk at hoppe derind. Udover det, så er alle mine sociale medier nede i beskrivelsesboksen, og så er der gerne tilbage ind og sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det skide godt. Hej!